Da jeg hørte den sang, som vi skal lave nu, så tænkte jeg bare, yes, det er det vildeste, og så har den bare kørt på repeat i 2-3 uger. I min bil, når jeg ligger og sover, når jeg sidder og snakker med nogen. Nej, det er en fantastisk sang, og vi skal nu byde velkommen til Lama Kappa. Jeg får bare sådan lyst til bare lige at sige, I skal give en hånd til Gentofte Gospel Choir, til Claus og til Nelly. I gør et fantastisk stykke arbejde, og det er så hjertevarmt sted at være. Så virkelig giv dem en kæmpe hånd. Vi skal synge en sang, der hedder Jesper. Claus, det er dejligt, du vil lide den. Fordi det kan jeg også. Så, og den handler om... Der er I. Den handler om at sige ja til det, der ligesom byder sig ind. Og sige ja, jeg gør det. Jeg vil følge dig. Jeg vil gå i kærlighed. I kærlighed, lige præcis. Så vi vil være med til at gå med os i kærlighed. Ja! Yeah. Godt. Super. Alright. Jeg tror faktisk, lige vi går i gang. Der er en regel, vi ikke har fortalt det. Vi har fortalt det der med, I godt på Instagram og Facebook og videofilmer og Twitter og det der. Men der er en anden regel, og det er, at der er ingen regler, når man er til gospelkoncert. Så hvis I har lyst til at danse, hvis I har lyst til at løbe en gang om bygningen, hoppe i vandet, klappe, huge, synge med, så gør I bare det. Der er ingen regler overhovedet. I sidder jo meget maligt. Ja, det synes jeg også. I sidder jo... Ja, lige præcis. Ja, I sidder jo ned. Den virker ikke. I sidder jo ned. Nej, I sidder ned. Ja. Woo! Ej, de kan godt klare at danse lidt. Yeah. Jeg skal nok danse med jer. Whatever you want me to do, I'll do. Whatever you want me to say, I'll say. I'll
same.